Mine damer og herrer, jeres nye sikkerhedschef. Du bliver blød. Mine damer og herrer, i aften står vi med en ny fremtid, ny sikkerhed og ny tryghed, som er det samme som sikkerhed. Vi har brugt mange år på research og planlægning og træning, og ikke mindst træning. Træning. Alle jeres skattepenge er gået godt ud til forskningen for, hvordan vi kunne øge sikkerheden. Og det lykkedes os. Jeg står her som en stolt sikkerhedsdirektør og kan afsløre, at ikke nok med, at vi har forøget vores sikkerhed med over 100%, så er vi mere trygge, end vi var for 3 dage siden. Folk har klaget over vores metoder. Folk har klaget over, hvordan vores SWAT og FBI-hold det håndterede gidselsituationer og bombetrusler og alle mulige andre ting. Og jeg siger bullshit. I ved netop, hvad problemet var. Og I fortalte det. Og vi regnede den ud bagefter, I fortalte det. Og det hele giver mening, fordi jeg står ved talerstolen, og det gør du ikke. Susanne, Susanne, jeg hader Susanne. Jeg har et mål. Og det er, at jeg skal gøre jer trygge. Og det gør jeg med min fucking Kort sagt, jeg har skiftet hele vores politiindsatsstyrke ud med 12-årige knægte. Dem har vi fundet et passende sted til. Ikke flere spørgsmål. Tak for i dag. Og I skal heller ikke spørge, hvor jeg skal have penge på af. De er blevet brugt til vores research, og I kan ikke få dem refunderet. I skal ikke se på mig. Jeg stemmer kun venstre. Hello, and thanks for watching this video. Remember to like and share this video with all of your friends, and subscribe to Sun Michael for more awesome videos and reviews. Have an awesome day, and remember to drink coffee.